Hej hej, og velkommen til elektroniktest. I dag der har jeg modtaget en ret stor pakke her for noget, der hedder ELV Electronics, og det er sådan et varmestyringssystem til radiatorerne, som en almindelig bruger kan sætte op. Og det er fra nogen, der hedder EQ3, som der har lavet det her system her. Jeg har glædet mig virkelig meget til at kigge på det system her, så jeg vil skynde mig at få åbnet kassen, så vi kan se, hvad det er, der er inde i den. Først og fremmest, så ligger der en sådan en lille brochure med her, omkring nogle af de ting, som der er med. Eller det er jo ikke engang noget, det der er med. Det er et system lignende, ser det ud til. Så lad os se, hvad der er i kassen her. Der er en masse små pakker, fordi man køber det faktisk som sådan nogle, et sæt kan man købe det som, men så kan man købe udvidelsesdele dertil. Den første del, jeg vil vise her, det er så den her cube her, som er LAN gatewayen. Det er altså den, som der gør, at man simpelthen kan styre hele det her system via sin telefon og via computeren og sådan noget. Det er virkelig smart, så kan man simpelthen styre det her system her, skrue op og ned for temperaturen og sådan noget. Det næste, det er selve termostaterne. Termostaterne er jo dem, der sidder på radiatorerne, som skal styre, hvor meget varme de skal sende ud radiatorerne og sådan noget. Og de har et lille display på, så man kan se, hvad de er sat op til. Og så er de selvfølgelig connected til den her. Så dem tager vi lige ud og stiller herovre. Der skulle gerne være 5 af dem, så vidt jeg husker. 3, 4 og den femte der. Så det næste, vi kommer til, det er sådan nogle Windows-kontakter her. Windows-kontakterne gør det, at når de sidder på vinduet, og du så åbner vinduet, så skruer den automatisk ned på det, man har sat de her termostater til, den skal skrue ned til. Så det vil sige, at for eksempel sådan en bøv som mig selv, jeg er rigtig dum til at åbne et vindue, selvom at radiatoren måske står og kører. Og så står radiatoren og bare brænder en hel masse varme af. Ikke nok med, at de brænder en masse varme af, men det resulterer også i, at varmen den løber tilbage til vandværket, og så får man den her varmeaflednings efterregning, som som regel er modbydelig stor, eller dyr hedder det. Se, den der venter vi med. De her dørkontakter skulle der gerne være 6 stykker af. Der var 3, 5, 6. Sådan der, så går den lige smidt kassen væk her. Fordi de to sidste her, den sidste, det eller ikke den sidste, men en af dem, det er den her ekokontakt, som er en, man typisk vil sætte ude ved indgangsdøren, så man lige trykker på den, når man går hjemmefra, så skruer hele systemet ned, alle dem, der er sat op til det, skruer ned på en bestemt temperatur, som du har sat den til, fordi du behøver jo måske ikke at have 20 grader, når du ikke er hjemme. Så det er det, den her den gør. Så er der sådan en rumtermostat her, som for mit vedkommende vil jeg sætte op inde i stuen. Så kan man altså styre termostaterne derinde, uden at skal bruge den her LAN-box her. Og så kan man også se temperaturen i stuen og sådan noget, skrue op og ned og styre alt det her. Og en af de ting, som er rigtig fede ved det sæt her, det er, at alt sammen det kører på almindelige AA-batterier. Eller AAA, det ved jeg så ikke, men i hvert fald batterier. Så det hele er trådløst. Så det vil sige, at man slipper for at skal have kabler og alt muligt skrammel. Selvfølgelig skal den her LAN Cube her, den skal selvfølgelig have noget adgang til internettet på en eller anden måde. Og det vil jo selvfølgelig være via et kabel her, i mit tilfælde. Så nu vil jeg lige prøve at starte med at unboxe lidt af de her ting her, så vi lige kan se, hvordan tingene ser ud. Se, den her LAN Cube her, den kan også hænges op på væggen. Det vil nok være noget i den stil, jeg vil begive mig ud i, for at det kommer til at se sådan nogenlunde ud. Så lad os se, hvad der så er med her. Godt. Den cube her skal så i modsætning til alle de andre her have fast strøm. Så det vil den jo som regel også normalt kunne få, når man alligevel skal sætte den til til internettet, til sin router eller hvad man nu finder på. Selve cuben her, den er jo ikke ret stor, og der er 3 lamper oveni, som der viser power, internet og battery. Det kan være, der er noget indbygget batteri her i tilfælde af, at der skulle ske noget strømnedbrud eller et eller andet. Og
laderen hertil, eller strømforsyningen, er bare en, som vi kender dem fra mobiltelefoner. Og så med et almindeligt mini-USB i den anden ende. Sådan der. Og hvad har vi så her? Så har vi et Ethernet-kabel, som selvfølgelig også skal bruges til. Og så har vi det her ophæng til at hænge den op med. Og selvfølgelig en brugsanvisning. Og den er på både tysk og engelsk. Det er jo et tysk fabrikat det her, så meget af det er jo på tysk. Men det er altså også lavet på engelsk. Så lad os lige pakke det her væk igen. Sådan der. Og det næste jeg synes vi skal kigge på. Går lige så med her, der er også skruer med til. Sådan. Yes. Det næste vi skal kigge på her, det er termostaterne. Og igen, engelsk og tysk manual. Der er batterier med, Duracell-batterier. Nok er meget gode. Så er der noget adapter-sæt her, til at skifte ud alt efter hvilken ventil der sidder på en radiator. Det første du nok vil tænke, når vi nu kigger på de her termostater her, det er at de måske nok er ret store. Og det er jo altså grunden, at der skal sidde en motor herinde i, sådan der kan skrue op og ned for den automatisk. Og sådan vil det jo være, det kan man jo ikke undgå. Og det er nok heller ikke så slemt, som det måske lyder til, når man først har fået sat dem op. Og det er sådan et skruesystem, hvor man så skal bruge de her adaptere til at sætte på radiatorerne derovre, så man kan få dem sat ordentligt fast. Det glæder jeg mig lidt til at prøve at se, hvor godt det fungerer. Men termostaten, den har en auto eller manuel knap her, som man kan skifte imellem. Den har en boost knap, som man kan garantere kan indstille til, at den skruer op og ned for et eller andet skruer op og giver et boost. Ikke? Og så har vi sådan en dags- og natte funktion herovre på selve termostaten her. Det der er så smart for det her, det er, at man kan styre det hele, så det hele kører automatisk via den her cube herovre. Sådan der, så pakker vi lige det sammen igen, så vi lige kan komme videre til en af de andre ting. Nu har vi så kigget på termostaterne. Det næste jeg så vil kigge på her, det er jo så den her kontakt, vindueskontakt, dørkontakt, hvad man nu vil have. Og de er jo også ret vigtige i det sæt her. Igen, batterier med. Og så er der lidt forskellige covers med til her. Så man kan skifte imellem, hvad er det her, vi skal lige sammen her. Der var nogle skruer her til at skrue dem fast med. Der er en brun udgave her. Sådan der, og så er der en almindelig hvid udgave. Så det vil sige, der er brun og hvid at arbejde med her. Og det er simpelthen de her to dele her, der skal sidde. Den ene på vinduet, og den anden på vinduesrammen. Så når de her to bliver kørt fra hinanden, så sender den, at nu det vindue bliver åbent, nu skal jeg skrue ned for de her termostater her. Og det er jo en rigtig, rigtig vigtig ting af det her, fordi at i hvert fald for mit vedkommende, så er det noget af det, som jeg virkelig er en skovl til, det er at huske at få slukket for radiatoren, når det er sådan, jeg åbner et vindue. Så det kan være, at jeg sparer en masse penge på det her, og det er jo nok egentlig det, der lidt er ideen med at købe sådan et sæt her, det er at man skal spare nogle penge. Den næste ting i rækken, nu kan vi lige stille det her lidt væk. Nu har vi jo kun to ting tilbage. Og den ene, det er den her Eco, eller økonomisk knap her. Den er der nok ikke så meget at fortælle om. Det er jo bare en vippeknap. Og så er der en diode i midten, som sikkert fortæller noget om, hvilken position den er i nu. Kan jeg forestille mig, at den lyser den ene eller den anden farve, når det er sådan. Igen er der noget dobbeltklæbende tape med, ser det ud til. Og der er skruer med, hvis man vil skrue den fast. Og der er to AAA-batterier med. Sådan der. Nu det her, det er lige unboxing-videoer, fordi jeg synes, det er spændende at se, hvordan alle tingene de ser ud. Der vil selvfølgelig også komme en video af, hvordan man sætter de forskellige ting op. Det bliver lidt en udfordring for mig, fordi det er faktisk en ret stor opgave, det her, at skal teste sådan et helt system. Og det vil også komme til at tage lang tid at gøre. Så I må bære lidt over med mig, hvis der er nogle steder, hvor jeg snubler lidt. Godt. Den næste her, igen, som ved de andre ting, tysk og engelsk. Brugermanual, engelsk, det kan vi jo som regel godt som danskere, så der skulle vi være sikre der.
Der er batterier. Der er noget dobbeltklæb, et eller andet her, går jeg ud fra, at det er. Og så er der skruer også, hvis man vil skrue den fast. Denne her er jo den her termostatbørge til at hænge op inde i stuen, for eksempel, hvor jeg vil sætte den op. Og der kan man altså skifte imellem de her boost og mode menu og skrue op og ned for temperaturen og dags- og nattefunktion. Og det er jo sådan noget, der kunne være rart inde i min stue, for eksempel, hvor jeg så kan sige, jamen nu får jeg gæster, jeg vil godt have det lidt varmere, så skruer jeg lige lidt op, og så trykker OK. Og så justerer den de termostater op, som jeg har sat til at blive styret sammen med den her. Jeg synes, det virker vildt spændende, og det virker meget gennemført, og det er virkelig noget, jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at prøve af det her. Så nu vil jeg få taget lidt billeder af produkterne her, og så vil jeg gå i gang med at lave lidt video af, samtidig med, at jeg nu sætter den her boks her op og får det hele op at køre. Så indtil videre, mange tak fordi I kiggede med. Det var lige en lille unboxing her, og så kommer jeg med flere videoer af det her smarte system. Ha' det godt derude. Hej hej.